28.000 D-mark, eller næsten 100.000 danske kroner i ridebanespringningen Rosenpreis fra Nakken. Den bød på to runder og eventuel omspringning. 11 ryttere er gået fejlfrit gennem første runde. I anden runde deltager også de 7 hurtigste ryttere med 4 fejl. Og som de måske så, så er det her den 34-årige Michael Ryping og Silbersee fejlfri i første runde med tiden 97,77. Og vi skal lige sige, at banen her i anden runde byder på 9 forhindringer med 11 spring. Der er en enkelt trekombination. Banens længde er 530 meter, og fejlfri tid er 80 sekunder. Forhindringernes højde varierer mellem 1,45 m og 1,60 m. Forhindring nummer 4, muren, er således blandt dem, der... Den har vi her, 1,60 m. Og det samme gælder forhindring nummer 7, birkespringet. Og som I kan se, Silbersee meget livlig hest med charmerende bagudspark efter de svære forhindringer. Ja, det er charmerende for tilskuerne, men det er ikke så charmerende for rytteren, der hellere ville have den koncentreret sig. Men den klarede det. Ja. Og her så birkespringet, også 1,60 m.